Noget af det, der er svært ved at give andre mennesker feedback, er, at man nogle gange ramler ind i deres følelser. At der bliver nogle ting, som er svære at få sagt, og hvordan siger man det? Lad os tage et eksempel. Her har vi en mand. Han er meget flink. Han går på arbejde hver dag. Han har rimelig travlt. Og han har et problem med sin kollega her, Elise, kalder vi hende. Hun er sådan set også meget flink. Hun har bare en virkelig irriterende vane, synes han. Og det er, at hver eneste dag, lige meget hvornår på dagen, så skal hun altid tale om en bestemt ting. Det er nemlig hendes hund. Hun kan simpelthen ikke lade være med at tale om sin hund hele tiden. Og det irriterer ham, når hun taler om den, så tænker han, åh nej, skal jeg høre på den hund igen? Og det har generet ham længe nu. Han har faktisk lyst til at sige det til hende, men han ved ikke, hvordan han skal få det sagt. Fordi han forestiller sig, at altså, han er blevet så edderspændt, rasende efterhånden over det her, men hun hele tiden skal tale om den irriterende hund, at han faktisk bliver lidt bange for sig selv. Han tænker, det må hun også blive, hvis han siger det på den måde, så må hun blive ked af det, for hunden betyder jo meget for hende. Så derfor har han ikke fået det sagt. Han befinder sig sådan set i en slags konfliktsky. Den har simpelthen omkranset ham, og det har han det virkelig dårligt med. Det, der jo er sagen, det er det her gamle billede med grøden, ikke? Den varme grød. Det er det, der står foran ham. En stort fad varm grød, og han prøver at gå udenom hele tiden. Han prøver at kigge ned i den og tænker, nu må jeg, nej, det er for varmt. Og hun tænker, hvad i alverden er det, der står der? En eller anden varm grød, jeg aner ikke, hvad det handler om. Det er ubehageligt, synes hun, og det synes han også. Så det er klart, det vil være bedst at få den væk. Hvis vi nu siger, at grøden her, det er budskabet, det er det svære, som han ikke har fået sagt. Budskabet, det ligger ligesom oppe her i det her frekvensområde, som jeg nu prøver at tegne. Og nede i bunden af frekvensområdet, der har vi pausen. Altså der, hvor han ikke siger noget. Han lytter, eller hun kan lytte. Imellem budskabet og pausen, der har vi, som sagt, et frekvensområde, kunne man kalde det. Hvor vi, når vi taler helt op i budskabet, så rammer vi plet. Det kan vi gøre med korte, præcise ord og sætninger, og når vi er nede i bunden, så holder vi mund, vi tier stille. Det, der er inde i midten her, det er fyld. Det er for eksempel, når vi siger eller det kan være, når vi taler udenom, eller kommer med en hel masse forbehold. Det opleves af den anden som bla bla bla. Lad os prøve at se, hvordan det kommer ud her. Det går ikke så godt for ham i starten. Han siger, Elise, ja, der er noget vigtigt, jeg kan... Nej, altså, det er ikke fordi, jeg kan godt lide dig, og jeg kan også godt lide dyr, det er jo ikke, og jeg, det er meget vigtigt for mig, at passe mit, jeg kan ikke, måske skal vi tale om det en anden dag. Det kommer ikke rigtig heldigt ud, og hun har det dårligt, fordi hun ved, at han vil sige et eller andet, og han har det virkelig dårligt, fordi han ikke får det sagt. Nu prøver han så på en anden måde. Elise, jeg har lagt mærke til, at du taler meget om din hund. Det virker ret generende på mig, fordi det forstyrrer mig. Så vil du ikke godt lade være med at tale om hunden, når vi arbejder? Nu har han fået det sagt lige ud. Og det er selvfølgelig meget sandsynligt, at Elise her, hun har det lidt skidt, lige når hun får det at vide. Tænker hun, jeg skulle ikke have talt om den hund. Han kan åbenbart ikke lide det, men altså, han er lettet nu, for nu har han fået det sagt, og nu kan hun så svare, fordi nu er svisken kommet på disken. Det, han har gjort, er jo sådan set bare at sige, hvad han har observeret. Du taler meget om din hund, og hvordan det virker på ham, og så hvad han ønsker sig, nemlig at hun holder op med det. Man kan sige, at jo sværere noget er at sige, jo kortere skal du faktisk sige det. Jeg gentager lige opskriften her, altså hvad lægger du mærke til, hvordan virker det, og hvad er det egentlig, du ønsker? Så nemt og så svært er det. Du kan læse mere på lskommunikation.dk.